Hvad så derude? Jeg vil bare lige lave en mere video, og den skal så handle om mig. På grund af, at jeg har set nogle, de laver også sådan ligesom 7 ting, de hader. Så den her video har jeg tænkt mig at nævne 7 ting, I ikke vidste om mig. Den første, det bliver, jeg elsker dyr. Og det vil så sige, at jeg elsker slanger, fugle, hunde, katte, alle mulige dyr. Jeg elsker dyr. Okay. Nummer 2. Jeg elsker også fodbold. Jeg går også til fodbold. Det har jeg gået i cirka 6-7 år, tror jeg. Jeg har gået til det lige siden børnehaven. Nå, den næste. Nummer 3. Nu skal jeg lige tænke. Jeg elsker stort set næsten alt med æg. For eksempel scrambled eggs, spejlæg, blødkogte æg, alt muligt. Jeg elsker alt med æg. Jeg elsker i hvert fald scrambled eggs. Okay. Nummer 4. Lad mig lige tænke. Så elsker jeg også naturen. Jeg elsker at gå i naturen, være i naturen, alt muligt. Okay, videre til næste. Nummer 5. Den sidste. Og ja, hvad skal det være? Nu ved jeg det. Jeg elsker musik. Jeg elsker alt sådan noget musik. Jeg elsker også sådan noget partymusik. Og sådan noget lidt stille og roligt og alt muligt. Ja, jeg elsker at spille til musik. Jeg elsker at lytte til det. Jeg lytter også til det, hvis jeg er sur, eller jeg er trist over noget. Satans forkølelse. Nå. Men det var alt for den her gang. Der kommer nok en mere video ud i dag eller i morgen. Ved det ikke. Sikkert 2 dage. 2 dage eller 1. Det ser vi til den tid. Vi ses.